Goddag og velkommen til det her kursus i Power BI til Business Central. I sidste afsnit, der lavede vi en datamodel med et stjerneskema, hvor vi har vores dimensionstabeller rundt om vores fakttabel. Og vi fik erstattet alt det, der er på x-akserne og i filtrene. Det fik vi erstattet med felter fra dimensionstabellerne. Det vi skal nu, det er, at vi skal til at kigge på vores measures. Så altså det, der er inde i vores tabeller, som giver os vores tal. Det vi har nu, det hedder implicite measures. Det er, at vi har bare lagt vores kolonner ind, og så lader vi Power BI opsummere dem på en eller anden måde. Men vi kunne godt tænke os at udregne blandt andet dækningsgrad og dækningsbidrag. Så vi skal have skrevet vores measures eksplicit. Jeg går op og siger angiv data for at få en tabel, og det her det er bare en tom tabel, jeg læser ind. Og den eneste grund til at gøre det, det er at have et sted at opbevare alle mine measures, så jeg har styr på dem, så jeg ved, hvor de er. Det er egentlig bare en mappe, men i Power BI, der skal alting ligge i tabeller. Så jeg kalder den for measure table og indlæser den. Jeg taster ikke noget data ind i den, jeg indlæser den bare. Godt, measure table, den kom her. Hvis vi starter med at lave vores salgsmeasure, så kan vi højreklik, sige ny måling. Måling, det er bare measure på dansk. Sales amount, lige med, sum, sales amount actual, og enter. Når vi har den første measure her, så kan vi slette den her kolonne 1, som alligevel bare er tom. Og når vi sletter den, så har vi en tabel, der ikke har nogen rækker og ikke har nogen kolonner. Så nu forstår Power BI, det er faktisk ikke en tabel, det er bare en mappe til measures, så den får sådan et lommeregner symbol ude foran. Vi har sales amount i den, vi vil gerne have cost amount også. Ny measure. Cost amount, lige med, sum, cost amount actual. Vi vil gerne have dækningsbidraget, og vi kan se, at cost amount det er negativt i forvejen, så vi kan lægge de her to sammen for at få dækningsbidraget. Vi laver en ny measure. Det hedder contribution margin, på engelsk så CM, lige med. Sales amount plus cost amount. Og så vil vi gerne have dækningsgraden. Så måling. CM% kan vi kalde den. Lige med. CM delt med sales. Sådan der. Vi kan bruge den her skråstreg, men det er generelt anbefalet, at i stedet for at bruge skråstregen, at vi så bruger en divide-funktion. Og grunden til det er, hvis vi kommer til at dividere med 0 her. Hvis vi bare bruger skråstregen, så får vi en fejlbesked, og det er ikke så æstetisk. Hvis vi bruger divide her, så kan vi faktisk selv specificere fejlbeskeden, og hvis vi ikke gør noget, så får vi bare en blank række. Så det vil jeg hellere have. Enter, og nu har vi vores measures herude. Lad os prøve at sætte dem ind. Så i stedet for de her to, så vil vi gerne have sales amount, vi vil gerne have cost amount, vi vil gerne have contribution margin og contribution margin i procent. Og så er der lidt med formateringen her. Contribution margin procent, den vil vi gerne have formateret som procent. Så når jeg har markeret den herover, så kan jeg formatere den heroppe. Procent. Og jeg vil ikke have decimaler på. Sådan. De andre her, der vil jeg egentlig også gerne fjerne decimalerne. Og måden vi kan gøre det på en gang, vi kan selvfølgelig bare tage dem en efter en, men vi kan også gå herind i modelvisning, så kan vi holde kontrol nede og markere dem alle sammen,
format heltal, og så kan vi sige 1000-tals separator skal slås til. Når vi så går tilbage, så har vi redigeret alle measures på en gang. Nu skal vi bare erstatte alle de andre measures i rapporten, så sales amount actual skal komme fra vores measures. Sådan der. Nu har vi en model, der er efter best practice. Vi har brugt dimensionstabeller, i stedet for bare at tage tingene fra vores fakttabel. Og vi har lavet en measure-tabel, hvor vi har placeret alle measures, som vi har beskrevet eksplicit. I næste afsnit, der skal vi til at kigge på, hvordan man læser et budget ind i Power BI fra Excel, og hvordan man behandler det. Så jeg håber, du vil se med, og så ses vi i næste video.